Drømmer du om luftforandring, og vil du prøve at bo på en ø? Lise Rønne og Michelle Hvid flytter til Læsø i juni måned. Velkommen til. Vil du med? Vi søger kvinder i alle aldre, der tør tage en chance og prøve noget nyt. Så venner, så er vi i gang. Se om 3 uger på Læsø kan få dig til at ændre dit liv for altid. Hvilken kvinde fra byen vil ikke elske det her? Lyder det som noget for dig, og måske dine børn, så skriv til os på dr.dk/invitation.